Hej og velkommen til Vandas vidunderlige juletop 10. Nu er vi endelig nået til nummer 3, så det betyder jo, der snart er jul. Og det er simpelthen MC Ejner med Jul, det er cool. Den er så god, og den fanger det gode og det dårlige og alt det, der er skønt ved julen. Men MC Ejner, Jul, det er cool. Glædelig jul.